Velkommen til Samfundstanker. Det er søndag den 26. juni 2022, og den gæst, jeg har med i Samfundstanker i dag, det er Lars Tvede, som er med for, så vidt jeg husker, tredje gang, og vi skal tale om fremtidens energi med særlig fokus på transitionen til et fossilfrit energisystem og den rolle, som forskellige energiteknologier kan forventes at komme til at spille i den omstilling. Jeg vil lige sige til en indledning, at det her er den første tilbagevenden til Samfundstanker Classic, hvor vi har optaget via Zoom efter en længere periode, hvor jeg har lavet Samfundstanker på DK4. Det har jeg stoppet igen. Jeg har haft et super godt samarbejde med DK4. Jeg synes bare, at det blev for ufleksibelt. Hvis jeg skulle ind om mandagen og optage et studie, sådan nogen som Lars kunne jeg ikke have med, når han sidder i Schweiz. Så er det altså også et format, der gør, at man skal holde det inden for 55 minutter. Det bliver lidt stressende nogle gange. Jeg kan bedre lide den frihed, der er, at lade de her samtaler køre, indtil de er færdige, og ikke indtil tidspunktet er udløbet. Så for nu af, der kommer Samfundstanker til at køre her på Zoom, ligesom det har gjort i en længere tid, inden vi startede op i sidste efterår på DK4. Og der har lige været en lille pause, fordi jeg har covid-19. Jeg skulle til at lave de første programmer, og så fik jeg sgu covid-19, og der var jeg lidt for sløjt til at lave Samfundstanker, og de ting, jeg sådan havde lidt kræfter til at lave, det, der var der noget andet, der skulle laves. Men nu er jeg oppe igen og kører, og forventer egentlig også over sommeren, hvis jeg kan få folk til at stille op, og jeg ikke er på ferie, så forventer jeg faktisk at lave nogle programmer. Så velkommen tilbage til Samfundstanker Classic, og velkommen til Lars Tvede. Lars behøver egentlig ikke en introduktion, han har fået den flere gange før, men alligevel. Lars Tvede er iværksætter, investor og forfatter til en lang række bøger. Han startede som forfatter for mange, mange år siden. Man kan ikke nævne dem alle sammen, men af de nyere, der er Det Kreative Samfund, en af de mest kendte bøger. Og så er der bogen, der bare hedder Iværksætter, som han lavede sammen med Mads Fagholt, en anden superdygtig iværksætter. Supertrends er en af de nyere bøger. Så er der Bobler, Bullshit og Børsfest. Lars Tvede har en kandidatgrad i fødevareteknologi fra Landbrug Højskolen, og flere andre grader, og vi skal altså tale om fremtidens energi. Og Lars, inden vi går i gang, kan du så ikke lige fortælle lidt om din nye virksomhed Supertrends, som vi har været inde på før i vores samtaler. Hvordan går det med den, og hvad der er nyt at fortælle? Og hvad er Supertrends lige til start? Supertrends er lavet, fordi at jeg er jo helt fanatisk med at få information og bruger minimum 3 timer om dagen, eller måske gennemsnitligt 3 timer om dagen på at læse om alt muligt, så jeg læser analyser for banker og forskellige analyseinstitutter og The Economist og alt muligt andet. Men jeg har i lang tid været frustreret over, at det er svært at få et overblik over, hvad der sker med teknologi. Altså hvis man går ind på en Bloomberg-skærm, som man jo gør i finansbranchen, og taster noget ind om børsmarkederne eller nationaløkonomi, så kommer det med det samme, og det er virkelig godt præsenteret. Men hvis man gerne vil vide, hvad fremtidens energi går ud på, eller 3D-printning eller sådan noget lignende, så skal man ud og jagte det alle mulige forskellige steder, noget af det forældet og så videre. Og noget af det ekstremt dyrt at få fat i. Så derfor så vil jeg gerne lave en slags Bloomberg for det. Og det er så lavet baseret på forskellige input. Vi har et panel af iværksættere og videnskabsfolk, som hver for sig uploader prognoser for, hvad der vil ske af fremtidig gennembrud inden for det, de arbejder med. Så har vi en funktion, hvor vi bruger kunstig intelligens til at scanne forskellige nyhedsdatabaser for spændende teknologinyheder, og så skriver det her kunstig intelligens skriver summaries, og så har vi nogle editors, som sidder og tagger det og tjekker det osv. Vi har også et strategi-software, hvor man kan lave forretningsstrategier og andre strategier baseret på, hvad der kommer til at ske. Og alt muligt andet, så det er et ret stort projekt, og der kommer til at ske en hel del for det i efteråret. Sådan helt aktuelt, der lancerer vi vores app, som er en iPhone- og Android-app. Den lancerer vi den her måned også som en web site, som gør det lettere at navigere, og det gør vi i samarbejde med Launchpartner, som er en række skoler i England, som underviser i entrepreneurship, så det er for deres elever, for deres lærere, alumni og forskellige andre. I første omgang 2.000 mennesker, men vi håber på at kunne udvide det til omkring 50.000. Og så bygger vi social media features ind, så folk kan ligge og skrive til hinanden. Og jeg lige sidder og tjekker det, og det er ikke særlig godt endnu. Men i løbet af få uger, siger de, så skal det være op og bimle og bamle med det social media også.
Okay. Så det er noget af det, vi har i gang. Og hvad er egentlig forretningsmodellen, Lars? Jamen, forretningsmodellen er B2B, så vi går ikke ud og signer op folk som individuelle kunder. Så vi går til folk, som har meget stort, eller organisationer, som har et meget stort interesse i det her. Vi kommer til at lancere en gratis app, og det er så det, vi gør her nu. Hvor det bærende element er, så man får sådan nogle af de ting, vi har gratis, og så at folk kan skrive til hinanden, og de kan uploade ting til hinanden. Men vi vil ikke have alle mulige mennesker, som forstyrrer en god debat. Og derfor så går vi kun ud til institutioner og netværk, som har folk, som er seriøst interesseret i og kvalificeret inden for ledelse og innovation og videnskab. Så det er noget, som vi går i gang med nu, og jeg håber på at nå op på, jeg ved ikke, måske 20.000 kvalificerede brugere ved udgangen af året, måske 200.000 ved udgangen af næste år. Jeg gætter kun her. Ja. Men altså et netværk, et socialt medie, hvor der også er nogle rigtig gode redskaber til at kigge ind i fremtiden, hvor folk så kan diskutere det og finde frem sammen i grupper, ekspertergrupper, som fordyber sig i forskellige emner. Men så kommer der så en director's version, altså en bestyrelsesmedlemsversion, kan man kalde det, hvor der er nogle flere redskaber, og den kommer til at koste noget, relativt moderat. Og så laver vi så arrangementer for virksomheder, hvor vi stiller os op og laver nogle timer, nogle dage, og vi kommer også til at give virksomheder hele redskabet, hvor de kan sidde ligesom på en Bloomberg, og søge på innovation, se alt, hvad der sker, alle virksomheder, der er i gang, og alt, hvad der forventes at ske i fremtiden. Jeg synes, en af de ting, der gør det svært, nu siger du, at der ikke er sådan et sted, hvor al information er samlet, det er rigtigt, men en anden ting, jeg synes, der er med måden teknologi bliver præsenteret på, det er, at det bliver meget ofte hypet. Altså, det er svært at få nogle seriøse bud på, hvad tidsperspektivet er i forskellige ting. Ja. Nyligt eksempel var førerløse biler, ikke? Hvor for nogle få år siden, jeg tror det var omkring 2016, der blev det præsenteret som om, at jamen, altså, der vil stort set ikke være nogen mennesker, der arbejder som chauffører, enten det er taxa eller lastbilchauffør eller noget som helst, om 5 år. Ikke? Elon Musk. De 5 år, de er kommet og gået. Men altså, ja. Det afstedkom jo en diskussion, hvor man seriøst diskuterede, om der overhovedet ville være jobs til folk, og skulle vi indføre borgerløn, og hvad ved jeg, ikke? Og her står vi nu en 6-7 år senere, og der er jo stadigvæk lang vej igen. Ja. Hvordan håndterer I de der hypes, der altså hele problemet med, hvornår noget er realistisk? Så det vedrører jo de her prognoser, som eksperterne lægger op om, hvornår tingene sker. Så det vi har så fundet ud af, det er, at videnskabsfolk er ofte meget påholdende med overhovedet at lave nogle prognoser. Og det er fordi, det vil ligesom ødelægge deres ry, hvis de rammer forkert. Derimod så iværksættere, de er ganske villige til at lave prognoser, fordi de har jo et firma, som skal promoveres og så videre, så derfor så lægger de dem op. Så det vi gør, det er, at man kan se, hvem der har lagt prognoserne op. Så der er typisk temmelig mange, som laver en prognose for, hvornår noget sker. Og så får man sådan, man ser, hvornår de forskellige eksperter har lagt prognosen op for, hvornår det sker. Det vil sige, på sigt, så får de jo en eller anden form for score for, hvor effektivt de har ramt. De må dog gerne flytte deres prognoser med tiden, skal det siges. Men det er så også muligt for vores brugere at gå ind og gætte på, hvornår tingene sker, og det vil sige, så får vi sådan en crowd consensus, som er dels af eksperterne, der arbejder med det, og dels af ikke eksperter, men trods alt kvalificerede ledere og forskere osv., hvad de mener om det. Og så må man jo selv vurdere, altså hvad man tror mest på, men i hvert fald så kommer der en række kvalificerede gæt på, hvornår det forskellige gennembrud sker. Og det, der er jo interessant, det er jo også, hvor de ligger i forhold til hinanden. Og så, når vi tagger dem, altså vi tagger hver gennembrud til, hvornår det vil ske, eller hvad det vil vedrøre. Og meget ofte, så er folk ikke opmærksom på, at der sker noget i en anden branche, som er relevant for deres egen branche. Og det, kan du prøve at give et eksempel på det? Ja, altså jeg har et eksempel, som jeg selv synes, altså lidt morsomt. En af de ting, som ligger på vores tidslinje, det er produktion af protein ude fra CO2. Og jeg synes, der er et firma i Finland, som laver noget, de kalder det solein, fordi det er som solceller.
Og da jeg så det, så tænkte jeg, altså det er det mest latterlige projekt. Det lyder sindssygt dyrt. Fordi selvom bøfpriserne er afsted, eller fødevarepriserne lige er afsted, så er vi overhovedet ikke i nærheden af, at det giver mening at lave protein ud af atmosfæren nu. Men så skal man sidde og tagge det til, hvilke brancher det er relevant for. Og så var der vores science editor, der sad med det, gjorde bare opmærksom på, at omkring 97% af atmosfæren på Mars består af koldioxid. Og så han taggede det til space aviation. Og det vil sige, at hvis der rent faktisk kommer mennesker på Mars, så kan de lave hamburgers ud af atmosfæren ved hjælp af solpaneler. Og der giver det måske mening. Der er det nok billigere at gøre det, end at flyve hamburgers fra McDonald's på jorden og deroppe, ikke? Man kan selvfølgelig også gøre det på andre måder, men det kan godt være, at det i virkeligheden er den billigste måde at lave protein på Mars. Så det er jo den der tagging, som også bringer noget værdi. Jeg har en bog, som jeg har læst, der hedder Range, som handler om det problem, både erhvervsfolk, men også forskere har om, at efterhånden som verden bliver mere og mere kompleks, så bliver det sværere og sværere at forstå det, man selv arbejder med, og derfor så må man skære mere og mere af andre ting. Og derfor så stiger sandsynligheden eller risikoen for, at man overser en eller anden mulighed, der bliver udviklet en anden industri også. Så det hjælper vi så også med. Så grunden til, at vi har den her samtale i dag, det er jo, at jeg var nede og besøgte dig i Verbier. Det var smadret hyggeligt. Og der begyndte du så at tale om, at du var gået i gang med at gøre nogle overvejelser om den her energitransition til fossilfrit samfund. Og du sagde nogle ting, jeg tænkte, det kunne jo være spændende at have en samtale om. Vi er blevet enige om at gøre det på en lidt anden måde, end vi plejer. Du har en præsentation, som vi talte om, det kunne være relevant at løbe igennem. Nu, rigtig mange, der hører det her, de hører det som podcast. Jeg vil lige sige, at hvis man først lytter til det som podcast, så tænker der egentlig nogle af de slides, jeg godt kunne tænke mig at se. Så kan man gå ind og finde det på YouTube, og vi skal nok linke til det i show notes. Men Lars, du har en præsentation. Ja, det har jeg. Den bringer jeg op nu. Okay, så vi går i gang. Ja. Ja, så det vi har i Supertrans, det er jo en hel masse. Vi har jo kortlagt omkring 10.000 historiske innovationer, som er vigtige. Men vi har også et par tusind forecast for innovationer. Og så kan man vælge hvilket som helst emne, og lige nu der viser jeg dig sådan en animation om energy storage for batterier, hydrogen. Og så når vi vælger sådan et emne, så ser vi så, hvad der er prognoser. Derudover så laver vi analyser på databaser, så vi går ind på Crunchbase og Twitter og alle mulige andre databaser og ser, hvad der ligger af prognoser. Og så har vi en for evigt voksende samling af eksponentielle love. Og vi har så lavet en app, så man kan rulle eksponentielle love fremad for at se, hvis de fortsætter, som de har været hidtil, hvordan ser verden så ud om 1, 3, 5, 7, 10 år, eller hvad man er interesseret i. Et eksempel, jeg har på skærmen her, det er priserne per lysenhed for LED-lys, som er faldet helt vildt, og har gjort, at det overhovedet er relevant at diskutere at have vertical farming, for eksempel. Så rigtig mange industrier, så kan man så gå ind og kigge på de her love, som er relevante for ens industri, og så sige, hvor er priserne, hvor er effektiviteten om 3 år, for eksempel. Betyder det, at noget, som ikke er rationelt i dag, bliver kommercielt rationelt til den tid? Et godt eksempel, det er priserne per kilo for cultured meat, eller for præcisionsfermenteret materiale. Præcisionsfermentering, det er jo altså, hvor man har sådan nogle genmodificerede mikroorganismer, som så laver en eller anden form for molekyler, man skal bruge. Ja. Og den slide, du har oppe her, der skal folk jo lige være opmærksom på, at din enhed ude på aksen, den er, den er logaritmisk. Ja, den er eksponentiel. Vi har, for hvert tal er 100 gange større end det foregående tal. Lige præcis. Så det er jo sådan så det er meget, meget voldsom udvikling, vi har haft siden 1990. Altså mange størrelsesordner, billigere det er blevet. Og det, der så sker, altså det her er et godt eksempel på det, det er, altså i starten, hvor det var sindssygt dyrt per kilo, så kunne man kun bruge det her præcisionsfermentering til at lave en eller anden, nogle meget, meget specielle dyre former for medicin, som man ikke kunne lave på nogen anden måde. Senere blev det noget billigere, cirka en faktor 100 billigere, og så begyndte det at blive brugt til at lave ingredienser til kosmetik.
og så blev det en faktor, ja, det cirka 1000 billigere, og så blev det relevant for materialer. Og lige nu er vi ved at være der, hvor man kan overveje at bruge præcisionsfermentering til at lave fødevarer. Og det vil sige, altså, at mad bliver lavet af genmodificerede organismer i ståltanke. Og det er sådan nogle ting, der sker i rigtig mange brancher. Og, det, og når vi skal snakke om fremtidens energi, så skal vi overveje sådan nogle processer, så kigge noget ind i fremtiden og sige, hvad betyder det for den verden, vi kigger ind i om 3, 5, 10 og 20 år. Men jeg har, altså nu når vi skal snakke om energiomstillingen, så har jeg noget, som jeg synes er meget vigtigt, og det er at have en opfattelse om, hvor presserende er det her egentlig. Der er jo rigtig meget aggression og angst involveret i processen. Vi kender jo til folk, som der er klimapsykologer og klimadepressioner og alt muligt andet. Men du og jeg er jo noget ældre, så det er ligesom, vi har set det før. Du har selv skrevet en bog for lang tid, som var medinspirerende til en bog, jeg skrev, som hedder Det Kreative Samfund. Men du, hvad hed din bog om? Dommedag aflyst, er den, du tænker på? Dommedag aflyst, ja. Den altså, stadig. Du gjorde jo det, at du gik ind og kiggede på tidligere dommedagsprognoser, og så viste, at der har været et hav af dem, og det viser sig jo næsten altid, at det er helt vildt overdrevet, eller har intet på sig. Og nu er jeg faktisk endnu ældre end dig. Det skulle jeg nok have sagt på en anden måde. Men altså, jeg har jo gennemlevet et hav af dommedagsprognoser, og det er jo alt fra altså, limits to growth, ikke? Grænser for vækst, i 72, den kom ud, som mine forældre rent faktisk havde på hylderne, da jeg var lille. Der var mange, der havde for den solgt. Jeg tror, den blev solgt 25 millioner eksemplarer verden over. Og der fremgik det jo, at vi ville løbe tør for alt muligt inden for relativt få år, og det er intet af det skete. Og det var ikke totalt fantastisk, altså det var en computermodel lavet på MIT, som en af verdens førende universiteter. Og siden da har der været, du kan jo huske det der hysteri med skovdød, ikke? Syreregn. Jeg kan huske, jeg hørte en dansk politiker sige, at hun blev grebet af miljøbevægelsen på grund af hele syreregnsproblematikken. Jeg tænkte, oh my god, altså hun er ikke klar over, at der ikke var nogen problematik. Så hvor man snakkede om, at alle skovene var ved at dø, og at de kunne stå ikke til at redde osv., og mens alt det der stod på, så det viste senere undersøgelser, så voksede skovmængden i Europa. Det er den faktisk gjort lige siden. Og i stort set alle velhavende nationer vokser skovmængden meget. Mm. Det skal dog siges, at mængden af svovldioxid, vi leder ud til atmosfæren, er også blevet decimeret på grund af den teknologiske udvikling. Det har du fuldstændig ret i. Og der var sådan set to budskaber i det. Det første var, at de havde ikke ret i, at skovene var ved at dø til en måde, de voksede. Men det andet er, at de, ligesom dem med grænser for vækst, så overså de fuldstændig effekterne af innovation, og det er egentlig det, vi kommer til at snakke ret meget om her. Men jeg kunne fortsætte meget længe. Der har været startet cirka et nyt hysteri hver tredje år i hele mit livstid. Og jeg har faktisk gjort det. Jeg samler på dem, ligesom andre mennesker samler på frimærker eller andre ting. Så samler jeg på irrationelle panikker, så jeg katalogiserer dem. Men det betyder jo ikke, at alting er det rene idioti, altså for eksempel ozonlagsproblematikken var meget reel, og man fandt en løsning på det. Så det er en blanding af folk bliver hysteriske over noget, som er intet, og folk bliver hysteriske over noget, som er langt, langt, langt mindre, end de gør det til for eksempel Y2K-problematikken omkring årtusindskiftet, ikke? Hvor den amerikanske centralbank pumpede sindssygt mange penge ud i systemet, for at forhindre den globale økonomiske katastrofe, der ville komme, fordi computer ikke kunne takle overgangen til et nyt årtusind. Og det viste sig, at der var stort set intet problem. Og så det, der blev problemet, det var i virkeligheden alle de penge, man havde pumpet ud. Men så er der nogen, hvor der er et problem, men den teknologiske udvikling er jo så stærkt undervurderet, og kommer ligesom kavaleriet i en cowboyfilm, så kommer alt mulig innovation. Lars, viser du nye slide til øjeblikket, fordi min skærm er sort.
Nej, der skulle gerne være en lille bit rød streg på den. Ja, det er rigtigt. Det er, fordi det er næsten en sort streg. Okay. Den lille røde streg, det kan man så ikke se ved det på podcasten, men det er min illustration af global warming. Nå, okay. Og jeg skal klikke en gang for, at du kan få den ind i et større perspektiv, fordi her har du så videnskabsfolkens bud på, hvad der skete i de sidste 400.000 år med temperaturerne. Så det man ser, det er, at der var en gang mellem, altså der, langt det meste af tiden har der været istid, og så har man de der korte mellemistidsperioder, som har varet sådan typisk mellem 4.000 år og 20.000 år. Og vi har nu, vi er inde i sådan en midlertidig opvarmningsperiode, som er omkring 13.000, godt 13.000 år gammel. Og der har temperaturerne zigzagget, og det der sker nu, det er, at temperaturen går op, men det er jo efter de foregående faldt ned i det, man kan den lille istid. Så der har faktisk været, her har zoomet ind på toppen, og man kan se, at der har været en hel del meget dramatiske opvarmningsperioder og nedkølingsperioder, som jo har intet har haft med menneskelige aktiviteter at gøre, fordi der var, for 3.000 år siden var det ikke ligesom... Ja, der var ikke menneskelig civilisation i meget af det her, så det er naturlige ting. Og så kan man sige, det sidste, man ser ud til højre, det er modern warm period. Men den her temperaturakse, den går kun frem til 1850, så vi er nødt til lige at få, hvad der er sket siden 1850 med, og det har vi så på næste graf her. Og der kan vi se, at fra 1850, der var sådan... frem til omkring 1920, nogenlunde uændrede temperatur, så var opvarmning frem til 2. verdenskrig, så var der en kraftig nedkøling efter 2. verdenskrig frem til 1950, og så er der været lidt flat, og så er det begyndt at varme op, og så er det været nogenlunde uændret i noget tid, altså relativt trendløst. Men summen af det her, det er en opvarmning, som er af nogenlunde samme størrelsesorden som 1, 2, 3, 4, 5, 6 tidligere opvarmninger. Så det er altså vist til forskellige politikere, som udtrykker stor bekymring for global warming, siger, at der er ikke noget usædvanligt i den opvarmning her, og den har jo bare taget os tilbage til, hvor vi har været mange gange før. Og svaret er så, jamen, vi har jo den her stigning i drivhusgasser, specielt CO2, som er usædvanlig, og det er jo korrekt. Og jeg er fuldstændig enig med videnskabelig konsensus i, at selvfølgelig er drivhusgasser, de medvirker til opvarmning. Det er svært at vide præcis hvor meget. Men jeg mener ikke, at vi har en klimakrise nu. Altså det, der er rationelt at tale om, det er, at vi kan få en klimakrise. Det kan man diskutere. Men temperaturerne er væsentligt mere behagelige for menneskeheden nu, end de var for 200 år siden, efter min opfattelse. Og vi er nogenlunde tilbage til der, hvor de var i vikingetiden, og der mener heller ikke, at man havde en klimakrise i vikingetiden. Så hvis vi zoomer ind på de sidste år fra 1980, hvor der har været opvarmning, så kan vi se, at der har været en stigning på altså fra cirka 0,6 grader, og det kan vi så ekstrapolere, og så kan vi sige, at der er nogenlunde lineær temperaturstigning nu, som svarer til 1,1 grad per 100 år, som historisk, altså i lyset af de sidste 13.000 år, er noget, vi har set mange gange før. Og derfor så, når man siger, at medmindre vi laver ekstremt drastiske tiltag meget, meget hurtigt, så ser vi helt vilde temperaturstigninger. Så vil jeg sige, at det er ikke noget, som det historiske forløb siden 1980 egentlig for mig tyder på. For mig tyder det på, at hvis vi stort set intet gør, så er det nogenlunde den her hastighed, der vil fortsætte. Så hvis vi intet gør, så vil vi nok ved udgangen af det her århundrede ende med at være op og tangere de højeste temperaturer, vi har haft i den her mellemistid. Men der har vi altså også været nogle gange før. Så de sidste 10-15.000 år? Ja, 13.000 år. Så ja. Vi har været der nogle gange før. 3 gange før. Så i øvrigt så skal jeg sige, at de her klimagrafer, jeg tager, de er så taget fra iskerneboringer. Så det er jo ikke, altså man har jo ikke præcise temperaturer for hele kloden, men man har så altså indikationer derfra. Så noget, som jeg synes er rigtig vigtigt at have i baghovedet, det er, at verden bliver rigere, og vi skal planlægge med, at det bliver den ved med at gøre. Det er faktisk noget af det allermest forudsigelige i en national økonomi. Det er, at verden bliver rigere efter en meget forudsigelig kurve. Så jeg viser her en graf,
som den på podcast ikke kan se, men den viser simpelthen en eksponentiel kurve, som viser fuldstændig konstant årlig stigning i bruttonationalprodukt per indbygger i USA fra 1770 frem til 2022. Og vi ved alle sammen, at sådan har det jo ikke været, fordi der har været depressioner, og der var covid og boom og alt muligt andet. Men hvis vi kigger på det faktiske forløb, så snor det sig rundt om den her linje, og det har det gjort siden 1770 og formodentlig også længere tilbage. Så der er så noget, der kører i økonomierne, som er meget, meget forudsigelige, og det er innovation. Og innovationen skaber den her vækst i BNP per indbygger, som på globalt for hele verden er cirka 20% per 10 år. Og det er altså, det vil sige, at vi skal planlægge med, at verden får væsentligt større forbrug, men det får også væsentligt større evne til at løse teknologiske udfordringer. Men en ting, som følger med, det er, at energiforbruget stiger. Og siden, hvis vi kigger på det globale energiforbrug siden 1950, så er det steget gennemsnitligt ca. 2,65%. Og hvis folk snakker om, at vi skal løse det med... Om året. Ja. 2,65% om året. Ja, om året, ja. Ja, det er vigtig tilføjelse. Ja. Men hvis folk siger, at på grund af global warming, på grund af Rusland, så skal vi nu satse voldsomt på sol og vind, så vil jeg bare lige sige, at sol og vind udgør i dag ca. 3,3% af det samlede energiforbrug i verden. Så det skal løbe enormt hurtigt for overhovedet at dække den årlige stigning i verdens energiforbrug. Jeg kommer senere til, hvorfor det overhovedet kan lade sig gøre. Det kan lade sig gøre. Altså Danmark kan gøre det, en region kan gøre det, men verden kan ikke gøre det. Og det har noget at gøre med, blandt andet, at det fylder for meget, og det kræver for mange omkostninger. Noget andet nu, altså det jeg sagde om global warming-problematikken, indikerede jo, at jeg mener, at det ikke er sådan noget med, at verden er lige ved at gå under. Og vi har jo også, og det har du og jeg og sikkert mange andre har været opmærksom på, de utallige gange, hvor nogen har været ude og sige, hvis ikke at vi gør sådan noget sådan inden 7 dage, eller 2 år, eller 3 år, så er det for sent, så kan vi ikke stoppe global warming. Faktum jo er jo, at der stort set intet er opnået. Hvis man kigger på den globale CO2-udledning, så er den jo bare steget sådan, altså relativt lineært. Så alt den snak og alle de aktiviteter og skåltaler osv. har meget, meget lidt praktisk påvirkning af CO2-udledningen. Og det hænger sammen med, at selvom der er stor vilje til energiomstilling, så tager energiomstilling meget lang tid. Og det ved vi, fordi der har været mange andre. Så det her, det er ikke ligesom Moore's lov for computerchips, hvor ydeevnen fordobles hver halvandet år. Det er noget, som tager væsentligt længere. Jeg blev gjort opmærksom på en bog, fordi jeg følger Bill Gates, og han har en yndlingsforfatter, der hedder Smil, som er totalt nørd, ligesom Gates selv. Og Smil, han dykker så ind i forskellige problemstillinger, og så analyserer dem på kryds og tværs. Og han har så lavet en bog, som handler om energiomstillinger gennem historien. Og der det er Vaclav Smil, ikke? S-M-I-L. Ja, ja, ja. Han er superspændende. Ja. Han er tjekkisk oprindelse, men bor i USA. Vi linker til Smil i show notes. Okay, spændende. Så, han har sagt, okay, så hvis, at når, han siger så, når en ny energiform er opstået, og den har nået 5% af verdensmarkedet, så betyder den, at den har det, iværksætter kalder et product market fit. Så har man fundet af, hvordan det lykkes, og der er en forretningsmodel, og folk vil gerne købe det, fordi det er under visse omstændigheder konkurrencedygtigt. Og så har han så sagt, hvad sker der, altså kigge på, hvad sker der de følgende 50 år? Hvor langt, altså fra 5%, hvor højt kommer det op som andel af verdens energiforbrug de følgende 50 år? Og kul nåede op på 40%. Olie nåede op på 30%. Naturgas nåede op på 20%. Og hvis vi så tager moderne energikilder, så er der folk, der snakker om, at det skal op på 100% i 2050. Og det er så fuldstændig psykedelisk uden for, hvad den historiske referenceramme fortæller os. Den langt mere sandsynlig, tror jeg,
at det kommer op på omkring, skal vi sige, 30% i 2050. Og det vil sige, at 70% vil ikke være vedvarende energikilder. Og det vi så også skal huske på, det er, at med en årlig vækst i energiforbruget på omkring 2,65%, så vil det globale energiforbrug jo være markant højere, end det er nu, når vi kommer frem til 2050. Og det vil sige, hvis vi ikke vil gøre et eller andet ud over sol og vind, så vil verdens forbrug af fossile brændstoffer være markant højere i 2050, end det er i dag. Og det er, når jeg ser, jeg har jo så tilladt mig lidt på sociale medier og i anden henseende at opponere en lille smule mod Dan Jørgensens udsagn om, at han er imod gas og atomkraft. Og det er fordi, at hvis man kun vil sol og vind, så får vi overhovedet ikke adresseret det her global warming problem. Ligesom overhovedet ikke. Og det er bare den realitet, som man skal have med i billedet. Så jeg ser masser og masser af forecast fra forskellige organisationer om verdens forbrug, og her har jeg bare taget en ud af mange, som jeg viser her. Og den viser så en meget stor stigning i renewables. Man ser man så på benzin, på naturgas og på kul, ja, så vil forbruget efter denne her forventning være langt større i 2050, altså samlet set være langt større i 2050 end i dag. Så det her, det vil jeg gerne så sætte i perspektiv til, hvordan teknologier normalt forløber. Så typisk har man en eller anden innovation, en opfindelse, altså udvinde kulvarmen, opfindelse, gas, olie, det samme. Så arbejder man noget med det, og så bliver det mere konkurrencedygtigt, og så stiger efterspørgselen, og fordi efterspørgselen stiger, så kommer der economies of scale, mere udbredelse, og så kommer mere innovation, og fordi der er penge i det, så, ligesom, så kører det bare. Og vi har så, når det vedrører så fossile brændstoffer, så har vi jo været igennem faktisk en ret effektiv innovationskurve, som har stået på i flere hundrede år nu. Og noget af det, der er sket, det er, at vi faktisk har mindre og mindre kul med i vores sammensætning, kemiske sammensætning. Og så skal vi lige huske, at kul, altså organiske fossile brændstoffer er kulbrinter. Det er brintens reaktion med ilt, som giver os energien. Kul indgår ikke i den ligning. Så kul er med, fordi brint er meget flygtigt. Det skal være bundet til et eller andet. Så kul er ligesom en passiv matrix, som det er bundet op på. Det, der bare sker, når der er kul med, det bidrager ikke til at skabe energien, men det ender så som kuldioxid. Og kuldioxid er jo det, som er en drivhusgas. Så når vi går fra kul til olie, altså brunkul, altså brændstoffet kul til olie, så er der væsentligt mindre kul i forhold til brint. Og når vi så går fra olie til gas, så er der igen væsentligt mindre. Og det er derfor, at EU og andre har sagt, at gas er en energivenlig overgangsteknologi på vejen til overhovedet ikke at have nogen drivhusgasser. Fordi jo, der er kulstof med, der udledes alt andet lige CO2, men langt mindre, end der gør fra kulkraftværker. Og lige nu er vi i situation... Ifølge din figur, så er det 8 gange mindre, hvis jeg forstår det rigtigt. Det er jo så ren mekanisk, kemisk. Jeg har set opgørelser, hvor det ikke er inagtigt det forhold, men det er sådan væsentligt mere effektivt. Og der er sådan en italiensk forsker, som en anden nørd, vi kommer rundt om nogle nørder her, men han bliver opmærksom på, at den her omstilling, der, som faktisk det startede med træ og kokasser, man brændte, ikke? Og så begyndte man med kul, og så olie, og så gas. Den der omstilling har gjort, at andelen af kul i forhold til brint er blevet mindre og mindre i vores globale energimix. Og så har han plottet ind på en eksponentiel linje, og så siger han så, at i 1770 var 90% af det brændstof, man brugte, kul. Og i 1935, der var det så 50-50 mellem kul og brint. Og hvis man fortsætter med den her eksponentielle linje, som man har ligget meget, meget fint på i lang tid, så skulle vi være på 90% brint ved udgangen af det her århundrede. Og det vil jeg senere argumentere for, at det egentlig lyder ret plausibelt. Men på en mærkelig måde. Det er en lidt mærkelig måde, vi kommer frem til det, og det har noget med kernefusion at gøre. Så hvis vi nu går tilbage til, hvad sker der normalt med teknologier, så sker der typisk det,
Altså nu snakker jeg først om, tidligere om, at først har man videnskaben, ikke, som laver en opfindelse, og så begynder man at få economies of scale, og så får man den der almindelige effektivitetsudvikling, som jo præger enhver virksomhed. Altså, jeg kender en tidligere direktør for en af de største ingeniørvirksomheder i verden. Han sagde, at det er fuldstændig psykedelisk, så billige dieselmotorer er. Og det er jo bare fordi, man bliver ved med hvert år at gøre det en lille smule billigere at lave. Det er ligesom, hvordan kan mælk være så billigt? Ikke? Det er helt latterligt. Ja. Så det, eller flybilletter, hvor se fra lige nu. Men så på et eller andet tidspunkt, så aftager markedet, og så bøjer den her effektivitetskurve af, fordi så er der ikke den der R&D, der er stadigvæk videnskab, der er ikke R&D. Normalt sker der kommer en smartere teknologi undervejs, så kurven bliver simpelthen afbrudt, og så kommer der en ny en undervejs i næste kurve og så videre, så man har de der bølger af innovation, hvor man springer fra teknologi til teknologi, ligesom fra træ til kul, til olie, til gas, til atomkraft og så videre. Så det, der kommer til at ske her, det er, at vi nu med den forcerede energiomstilling laver noget andet. Men lad mig lige gå ind og kigge på et stort tema, som er relevant for det her, jeg sagde med grænser for vækst. Så i den bog, der sagde de jo, at når vi bliver rigere, vil vi forbruge mere af alt muligt. Altså det bliver fuldstændig korreleret. Og her viser en kurve, som viser det amerikanske inflationskorrigerede BNP, og så viser det amerikanske forbrug af nikkel, aluminium, stål, kobber og guld. Og det man kan se, det er, at omkring mellem 1970 og 1980, så flader forbruget af metaller ud. Og det hænger sammen med et økonomisk skift, som nok kom først i USA og kom lige i hælene i Europa og i Japan, som var introduktion af det, jeg kalder præcisionsøkonomien. Og det er noget med computer, det er noget med genmanipulation osv. Det er, hvor vi kan lave ting meget, meget præcist. Og så kan vi skabe mere velstand, uden at bruge flere ressourcer. Så det er et super positivt forløb. Og en af hovedårsagerne til, at alle de her, eller rigtig mange af de dommedagsprognoser, du og jeg har oplevet og skrevet bøger om osv., ikke er blevet til noget. Det er præcisionsøkonomien. Og den startede altså lige omkring 1980. Nå, i det perspektiv, så vil jeg gerne gå tilbage til den her energiomstilling. Og så sige, der er jo sket nogle rigtig gode ting. For eksempel, hvis vi kigger på lithium-ion-batterier, så er der sket en fantastisk effektivisering efterhånden, som vi har produceret flere af dem. Så her har jeg en graf, der viser priserne per ydelse, og så viser, hvor meget der er blevet solgt af dem. Og så det er netop det her med, at når der bliver lavet mere, så bliver det bedre og billigere, simpelthen på grund af alle de her teknikere og ingeniører, der arbejder med det. Så gennemsnitligt er priserne faldet 18,9% for hver fordobling af den samlede batterikapacitet, der er produceret. Og det betyder jo, at noget, som man ikke rigtig har troet på, er blevet effektivt på mange punkter. Og selvfølgelig det mest oplagte, det er elektriske biler. Så jeg så engang på Top Gear, Jeremy Clarkson lavede totalt grin med elbiler, og det var i 2007, hvor han arrangerede et kapløb mellem en fransk elbil, og som hed G-Wiz, og så et spisebord. Så spisebordet, det blev så, det var vanvittigt morsomt. Så spisebordet blev båret af fire mænd, og de accelererede sig ud over at starte med elbilen, gik så i stå inden noget frem til slutlinjen, så spisebordet vandt. Og det var jo virkelig sjovt. Men jeg tror simpelthen, selvom jeg holder meget Clarkson, så tror jeg ikke, han kunne forestille sig, hvad der ville ske med elbiler siden. De er jo blevet fuldstændig psykedelisk lækre og effektive og high performance. Og det er det mindset, vi skal have til at tænke på teknologier. Jeg ved godt, at nogle teknologier bliver aldrig til noget, men rigtig mange bliver jo til helt utrolig meget. Jeg har i øvrigt fundet den her rendering af en fremtidig elbil, som jeg synes er mega cool, bortset fra dørene nok er lidt upraktisk. Men hvis sådan noget sker, så er det jo så interessant, fordi altså meget af den her hovedtese i den her energiomstilling, det er, i stedet for at brænde fossil brændstof, så skal vi elektrificere. Og der er det jo interessant, hvordan er det gået med omkostningerne
for forskellige typer af, altså forskellige teknologier til at producere strøm. Der kan vi se, at prisen på at producere det med gas er faldet, bortset fra selvfølgelig, altså siden det sidste år er alt jo blevet meget anderledes på grund af Ukraine-krisen. Kul er faldet en lille smule, atomkraft er steget lidt, onshore vind er faldet til under en tredjedel, der er solvarmetårnen faldet en smule, gas peaker, så faldet 37%. Så har vi så solcelleanlæg er faldet altså voldsomt, og offshore vind er også faldet vildt meget. Så der har vi altså nogle teknologier. Jeg kan ikke huske, om du nævnte skalaen, men det var fra 2009 til 2019, så en 10-årig periode der. Ja, på 10 år. Ja. Ja, så og der kan man også sige, at der var altså mange, som grinede af sol og vind for 10-15 år siden, som ikke kunne have drømt om, hvor effektivt det egentlig er blevet. Men der er en problemstilling, og problemstillingen illustrerer her med nogle grafer, jeg har lavet ud fra statistikker fra atomkraft eller energiforsyningen i Sverige sidste år. Og den viser, jeg har sådan et lavkædediagram, som viser forsyningen over hele året fra atomkraft, og det ligner sådan en, det ligner en lavkage, hvor der er muster og spiser lidt i nogle hjørner. Så har jeg en anden en, som viser den energiforsyning, som er kommet fra vind. Og så har jeg en graf, som viser de to over hinanden. Så det, der jo fremgår meget, meget tydeligt, det er, at vind er jo vanvittigt ustabil, og det er sol også. Og derfor så skal man med vind og med sol have en oplæringskapacitet, ikke kun fra dag til dag, men faktisk også fra sæson til sæson, skal man kunne oplære strøm. Og sådan en nøgleregel i industrien er, at derfor så skal man gange pris, altså hvis man har meget sol og vind, så skal man gange priserne med cirka 3 for at komme frem til, hvad det i virkeligheden koster, fordi man skal have meget store omkostninger til at oplære strøm og udjævne strøm. Og samtidig så kan man også sige, at de omkostningstal, man har for andre former for brændstof, er faktisk lidt urealistisk, fordi de skal skrue op og ned for deres forsyning for at kompensere for en ustabil forsyning fra sol og vind. Og det vil sige, at de kører ikke så effektivt, som de ellers ville. Så der er altså, altså tallene kan godt være meget forvirrende. Så hvis man så justerer for det, så ligger rigtig mange energiformer faktisk at koste nogen det samme nu. Men det, man er i gang med nu, det er at lave en fossil. Altså, din pointe er, at sol og vind det er billigere på margen at producere ekstra sol og vind nu, og også markant billigere at producere ekstra energi fra sol og vind, end det er fra for eksempel et gaskraftværk eller et atomkraftværk. Men det er ikke billigere at skulle forbruge det, altså at levere det på et tidspunkt, hvor der er brug for det, til forbrugerne. Og der siger du, at der er en tommelfingerregel, der siger, at man skal gange med 3. Ja. Hvor stammer det tal fra, Lars? Første gang, jeg bliver opmærksom på det, det er i Bill Gates' bog, How to Avoid a Climate Catastrophe. Okay. Og han angav sådan nogle kilder, som jeg også var inde og læse. Ja. Og ganger man det med 3, så får du faktisk prisen på nogle af de her gas så ligger det i nærheden af gas og short. Ja. Ja, og dyrere end kul i øvrigt. Så, det er bare noget, man skal have med i sin overvejelse. Og jeg vil lige sige, at det er jo sådan, at hvis for eksempel verden havde satset enormt meget på atomkraft, så ville atomkraft jo koste måske en tredjedel i dag af, hvad det gør. Det, der sker, det er jo, at man får det der economies of scale, jeg talte om før. Men fordi man har lagt rigtig mange forhindringer ud for atomkraft, så har det ikke fået den effektiviseringskurve, det ellers ville have fået. Men hvis vi vender tilbage til det her, min beskrivelse af den normale innovationskurve, så det, der sker nu, det er, at vi af forskellige årsager, det er både på grund af global warming-problematikken og på grund af Rusland nu også og hele forsyningsproblematikken, laver et forceret og ret ensidigt udviklingsforløb, hvor vi skifter til nogle teknologier, som er problematiske. Og det vil sige, at vi gør det hurtigere, end vi ellers ville have gjort det. Og det vil sige, at effektivitetskurven, i stedet for bare at gå op hele tiden, så oplever vi nu,
at det bliver dyrere, og det kan vi jo så se på regningen. I øvrigt, så man kan ikke rigtig se det på strømregningerne i Schweiz, men det er fordi 94% af strømforsyningen i Schweiz kommer fra atomkraft og vandkraftværker, som er helt upåvirket af alt det, vi snakker om her. Hvor meget sagde du? 94? 94%, ja. Okay. Hvor meget er det af vand, og hvor meget er atomkraft? Ved du det? Der er mere vand end atomkraft. Jeg kan ikke lige huske den præcise mix. Nej. Men det er også, altså, der er nogle mennesker, der undrer sig, hvordan kan Schweiz have 2,5% inflation nu, hvor alle andre lande ligger sådan mellem 6-9% og sådan noget. Og det er blandt andet derfor. Mm. Men noget af det, der sker, når man laver en forceret udvikling, det er, at man får noget, man kalder stranded assets. Og det vil sige, at folk har bygget nogle meget dyre anlæg, og så de der anlæg, de skal jo så afskrives over 20, 30, 60 år, eller hvad det nu er. Men hvis man så lukker dem ned midt i deres afskrivningsperiode, så spilder man en masse penge. Så en stor del af de overvejelser, man skal have, det er, om de nye teknologier ret let kan fittes ind i den infrastruktur, man allerede har, i strømnet, i gasrør osv. Og det er der faktisk en del af det, der kan. Og Lars, man spilder jo ikke kun penge, man spilder også enorme ressourcer. Altså hvis man lukker et kulkraftværk, det kan der godt være argumenter for, fordi kul, som du sagde tidligere, er jo noget af det mest svinende. Men lukker man det ned, skal man bare være opmærksom på, at alle de ressourcer, der er gået ind i at bygge det, de går jo sådan set tabt. Ja. Og man skal bruge nogle af de... Altså, vindmøller skal der også bruges ressourcer til at bygge, så man skal ligesom have et livstidsperspektiv med inden, når man vurderer, om noget bare skal lukkes ned. Ja, det er du fuldstændig ret i. Og for eksempel, nu læste jeg lige op på vedrørende atomkraftværket. Der er faktisk i den sidste udgave af The Economist, jeg har læst, der er faktisk en tema-sektion om energiomstillingen. Og der skriver de om, at ca. 60% af omkostningerne ved de seneste atomkraftværker, der er åbnet i Europa, kommer af det renteudgifter. Og det sidste atomkraftværk, der er lavet i England, 60%, altså de har betalt 9% rente i en periode, altså nu renterne begyndt at stige, men i en periode, hvor man havde ekstremt lave eller negative renter, så betalte de 9% rente, og 60% af deres omkostninger, det er virkelig en akkumuleret renteomkostninger. Og man skal huske, at når et atomkraftværk først eksisterer, så er det enormt billigt at drive. Ja. Så hvis man siger, hvad det koster per produceret energienhed, så er det jo fordi, at man regner afskrivninger af anlægget væk med. Så man siger farvel til virkelig billig energi, når man lukker et atomkraftværk. Og samtidig også til noget af en af de sikreste energiformer, der overhovedet eksisterer. Hvis vi lige skal tage den, så man har jo fyret rigtig meget med kul i verden, fordi man var imod atomkraft af sikkerhedsmæssige hensyn. Men i øvrigt i den der artikel i The Economist, der gennemgår de statistikkerne fra det, og viser, at i hele, altså over hele en mange, mange år i periode, hvor vi har haft uheldet i Japan, og vi har haft Tjernobyl-uheldet, hvis vi regner de mest negative tal for, hvor mange der kom til skade ved de uheld, ind i en sammenligning, så har kul alligevel været over 900 gange så dødeligt som atomkraft per produceret enhed. Så fordi man er bange for atomkraft, så har man de facto valgt en energiform, som er langt mere forurenet, og som er 900 gange så dødelig. Det er fuldstændig absurd. Og det er jo en af de problemstillingerne, der er så mange irrationelle følelser præget af Hollywood-film og alt muligt andet med, når man har de her diskussioner. Ja. Jeg har en graf, der viser, hvad det er, som sammenholder sådan en almindelig fremskrivning af, hvad der vil ske med verdens energiforsyning med de her ambitioner om, at olieforbruget for eksempel skal falde til 0 i 2050. Og man kan bare se, hvor fuldstændig ekstremt langt det er fra de sandsynlige realiteter, sådan som man arbejder i dag. Mm. Så noget vi skal vide om dekarbonisering, altså at fjerne udledningen af drivhusgasser, det er, at det betyder metallisering.
Og derfor så er det jo interessant at kigge på det, man kalder, journalister kalder de faktiske forhold i jernindustrien. I det her tilfælde der er det måske lidt mere i kårindustrien. Det første, vi kan kigge på, det er plads. Så hvor mange kvadratmeter skal man bruge per produceret enhed, hvis man bruger træ og anden biomasse, som jo er det helt store i Danmark, hvis man bruger vind, hvis man bruger vandkraft, solenergi, atomenergi og fossil brændstof. Og der kan man se, at de energiformer, man bevæger sig væk fra, eller man vil bevæge sig væk fra, nemlig fossil brændstof og atomkraft, de bruger en ganske, ganske lille brøkdel af den plads, som der skal til for at lave for eksempel biomasse, vind og vandkraft og solenergi. Og det er for eksempel, går man fra gas til vind, altså så er det altså gigantisk størrelsesforskel. Og det skal man så lige sammenholde med en anden proces, parallel proces, hvor man går fra industrialiseret landbrug til organisk landbrug. Så landbrug bruger gennemsnitligt 25% mere jord per produceret enhed end industri, en traditionel landbrug. Så hvis vi vil... Altså økologisk landbrug, som man kalder det på dansk. Hvad siger du? Økologisk landbrug. Ja, økologisk landbrug. Ja, ja. Så hvis både vil have økologisk landbrug og sol og vind, så kommer vi altså til at fjerne en hel masse naturparker. Vi kommer til at industrialisere vores landskaber. Vi kommer til at industrialisere vores havområder. Og der er altså en eller anden form for overgrænse, hvor det her, det gør virkelig ondt, det bliver virkelig grimt, men det har også nogle meget store økologiske skadevirkninger. Så vi skal i hvert fald kigge på, kan vi lave noget mere kompakt? Og jeg nævnte jo tidligere, at den overordnede tendens, og specielt siden introduktion af præcisionsøkonomien omkring 40 år siden, det er, at vi har kunne producere mere velstand med mere kompakte teknologier. Nu er der men Lars, hvor stort er problemet egentlig her? Undskyld, jeg bryder ind. Nu kan jeg ikke helt se, din skala er jo sådan, at du har vind, og du har træ på en, og så har du fossilt, at det er sådan meget tæt på nul. Så jeg kan ikke se, hvor mange gange større det er. Og kan du sætte det i forhold til et eller andet? Hvad taler vi om? Hvor stor en del af jordens areal skal bruges, eller hvad kan du sige om det for at sætte det i perspektiv, hvis det hele kom på vind? Jeg skal nok ikke sige uden lige at tjekke noter, det kan jeg ikke lige gøre her, men jeg mener, at offshore wind fylder omkring 1500 gange så meget som gasturbiner, for eksempel, per produceret energienhed. Og der er i øvrigt, så mener jeg i din bog, jeg er ikke sikker på, det er din bog, men på et tidspunkt i en bog, så læste jeg om en reklame i Californien, som viste et kulkraftværk, og så dyster musik og så videre, og røg ud af skorstenen. Og det er ligesom et puslespil, så er der en, der fjerner den del af puslespillet, hvor det der kulkraftværk er, og så sætter tre vindmøller ind, og så bliver himlen blå, og fuglene kvider og så videre. Og så er der så en, der gør opmærksom på, at det er altså ikke tre vindmøller, der skal til for at erstatte et kulkraftværk. Det er tusindvis. Altså det er jo et helt stort landområde, som bliver totalt industrialiseret, hvis man skal gøre det. Så vi skal bare være opmærksom på i den her debat, at det, man kalder den grønne omstilling, ikke nødvendigvis er grøn. Altså man kan sagtens argumentere for, at det er en totalt miljøskadelig omstilling, vi er i gang med. Så jeg synes, det er fint, altså man kan tale om energiomstilling, men at man i alle medier fuldstændig rutinemæssigt kalder det den grønne omstilling, synes jeg er forkert. Fordi jeg synes absolut godt, man kan argumentere for, at det er en omstilling til noget, der er mindre grønt end det, der erstatter. Så i øvrigt sådan rent, altså sådan helt mekanisk, så sker der jo det, at den grønne biomasse på kloden vokser 0,7% om året. Altså det er the greening of the earth. Og en af årsagerne til, at det sker, det er faktisk udledning af CO2, fordi CO2 laver det, man kalder aerial fertilization. Altså man pumper jo CO2 ind i drivhuse for at få planterne til at vokse hurtigere. Så hvis man vil have verden mere grøn, altså helt bogstaveligt forstået sådan, at der skal være mere biomasse, og det skal se mere grøn ud set fra rummet, så skal vi bare blive ved med fossil brændstof. Vi skal i hvert fald ikke lave den omstilling, vi laver nu. Så jeg vil bare sætte et spørgsmålstegn ved, om det her det er grønt eller ikke er grønt.
Det synes jeg er værd at overveje. Og jeg voksede op med, jeg fik altid at vide, da jeg gik i skole, at man skulle lære nogle ting i skolen, men først og fremmest skulle man lære at sætte spørgsmål på ting og tænke selv. Men for så lige at sætte, altså fordi det som dine grønne modstandere, eller hvad man skal kalde dem, vil sige, jeg kunne forestille mig, at de ville indvende over for det, vi lige har talt om. De vil sige, men grunden til, at kul er så kompakt, det er jo, at det er tidligere tiders skove, som vi brænder af. Og det her kul bliver jo proppet ud af atmosfæren, og hvis man skal kompensere for det ved at plante skov, så skulle man også bruge meget store arealer. Så de vil sige, det er snyde. Altså det er kompakt, men det er jo kun fordi, vi ender med at pumpe CO2 ud i atmosfæren, der stammer fra skov, der stod på jorden engang. Kan du følge mig? Ja, man kan jo plante skove, når man bruger det. Man kan jo ikke plante skove, når man dækker jorden med solpaneler og vindmøller. Mm. Jeg vil gerne lige gå tilbage. Men der er behov for en transition, ikke? Altså, vi er enige om, at vi kan ikke fortsætte med fossile brændsler for evigt, uden at det må vække ganske betydelig bekymring for, hvilken effekt det vil have på klimaet. Det er bare noget med tidshorisonten. Ja. Og man skal være opmærksom på de meget store alternativer, andre omkostninger, man påfører naturen og mennesker ved at lave en forceret omstilling fra fossile brændsler. Er det en rimelig gengivelse af det? Det er en rimelig gengivelse af det, jeg har sagt forløbig. Ja. Så nu talte jeg tidligere om den her introduktion af præcisionsøkonomien, og hvordan vi har været i stand til at få mere ud af mindre. Og i en rigtig god kilde, det er en bog, der hedder More from Less, The Surprising Story of How We Learn to Prosper Using Fewer Resources and What Happens Next. Så det, der sker nu med den her energiomstilling, det er, pludselig så er vi begyndt at lave less from more. Altså vi begynder pludselig at skulle bruge vanvittigt mange ressourcer, vanvittigt meget plads til at lave energi. Og der kommer vi til at ramme en mur. Og det er derfor, nu har jeg nævnt det før, men det er derfor, at Dan Jørgensens modstand mod for eksempel en atomkraft forekommer mig at være irrationel. Så lad os lige kalde nogle vidner på standen her. Så den første, det er International Energy Agency's administrerende direktør, eller executive director. Han holdt en tale, hvor han sagde, oversat til dansk, i dag viser dataene et truende misforhold mellem verdens ambitioner og tilgængeligheden af kritiske mineraler, det er metaller, der er afgørende for at realisere disse ambitioner. Altså han kommer fra International Energy Agency, som er sådan en uafhængig analyseinstitution, meget, meget stor, som analyserer energiudvikling. Og så her er et udsagn fra en anden tale, og her blev det holdt af direktøren for Glencore, som er det største eller næststørste mineselskab i verden. Han siger, at verden forbruger i dag 30 millioner ton kobber om året, og i år 2050 efter denne kurs skal vi producere 60 millioner ton kobber om året. Jeg skal lige sige, at jeg selv i mange, mange år været personlig ven med ham, der er ansvarlig for kobber i Glencore, så jeg kender sådan rimelig meget insight på det. Hvis man ser på de seneste 10 år, har vi kun tilføjet 0,5 million tons om året. Har vi projekterne? Det tror jeg ikke. Jeg tror, det bliver ekstremt svært. Så det er altså den administrerende direktør for et af de største producenter af kobber i verden. Hopper vi så til Goldman Sachs, så har de lavet en prognose, som viser sig, at kobber efterspørgselen i verden skal så stige. Dels fordi, at verden bliver mere velstående, men især på grund af den her energiomstilling. Og de siger så, at efter deres prognoser, så vil udbuddet falde, og det vil sige, at i 2030 vil der mangle 8,2 millioner tons kobber. Så det er ikke særlig godt for en elektrificering af verdens energiforsyning. Men Lars, er det ikke dig, der begynder at lyde lidt som Romklubben nu? Altså der vil jeg jo sige, hvis efterspørgselen efter kobber stiger, så vil prisen stige, og det vil blive meget attraktivt for mineselskaber at finde nye kobberforekomster og bygge nye miner, og dermed vil markedet løse det her problem? Ja, nej, jeg er ikke ligesom Romklubben af flere årsager, men en af dem er, at de sagde, at vi ville løbe tør for blandt andet kobber. Og der er ikke, efter min opfattelse, og det er ikke noget, jeg ryster ud af ærmet, det er ved at læse om det og tale med geologer osv., så er vi ikke på nogen som helst måde i nærheden af en geologisk mangel på nogle råstoffer.
Det her, det er en kommerciel manglende evne til at hive den ud, ud af jorden hurtigt nok. Og det andet punkt, som hvor det jeg er helt anderledes, det er, at løsningen er jo at lave noget innovation, hvor man ikke har det problem. Altså man bruger innovation til at komme udenom det problem. Lad os holde lige fast i det øjeblik, fordi hvis nu man er, hvad skal man sige, fortaler for, at det skal ikke være atomkraft af forskellige grunde, og der er jo argumenter imod atomkraft, du og jeg er enige om, at der er også stærke argumenter for, men altså det er jo en politisk afvejning, og hvis nu man er stor tilhænger af sol og vind osv., og man skal have den her elektrificering af hele samfundet, så kunne man jo godt hæve det og sige, jamen det kan da godt være, at vi lige nu står med en mangel på kobber, men vi kan også lave innovation på det område, altså fuldstændig ligesom at fracking har gjort det muligt for os at hente nye olieforekomster op, så må man også kunne lave innovation på minedrift og på sådan nogle ting, når vi nu ved, at vi får brug for mere kobber, så vil markedet gå ind og løse det problem og finde ud af, hvordan man får den kobber op i jorden. Og hvis ikke, jamen, så bliver kobber lidt dyrere, så er der alternative ting, man bruger kobber til, hvor man begynder at bruge noget andet, og det bliver endnu mere attraktivt at hive kobber i jorden, fordi det er blevet lidt dyrere osv. Så markedet skal nok løse det problem. Hvad siger du til det? Jamen, altså, det vil jo blive løst ved, priserne stiger, så presser man de fattigste forbrugere ud af markedet. Så det, der sker, det er, at altså det, der formodentlig kommer til at ske, det er, at i den rigeste del af verden, der vil man som symbolpolitik og feel good, så vil man satse rigtig, rigtig stærkt på de her teknologier, som bruger vildt mange metaller, hvilket betyder, at den fattige del af verden ikke har råd til det. Og så de vil så køre videre med deres dieselgeneratorer osv. Og så vil man så i øvrigt bebrejde det, men man har jo så selv været med til at skabe problemet ved at presse priserne op på det her. Så jeg har lige en graf her, som viser mineraler brugt i forskellige energiformer, det er så også metaller. Og der kan man se, at naturgas bruger ekstremt lidt, kul lidt mere, atomkraft lidt mere, men når vi kommer over til specielt vindkraft, så bruger vi ekstremt mange metaller. Og man kan så tage en tilsvarende, altså, så vi kan se, altså vi flytter os fra noget, som bruger meget lidt metal, til noget, som bruger rigtig meget metal. Tilsvarende så, for at være rene, så bruger vi så elbiler, og konventionelle biler, altså benzin- og dieselbiler, de bruger meget lidt metal. Man skifter til elbiler, så bruger vi cirka 7 gange så meget metal. Det er derfor, elbiler er så tunge. Derudover så kommer så alt det metal til ladestander og så videre. Så, hvorfor bliver der brugt så meget metal til vindmøller? Er det vindmøllerne selv, eller er det ledningsføring? Det er en kombination. Men der sidder jo for eksempel nogle ekstremt store elektromotorer i vindmøller, som jo kræver virkelig meget metal og kobber blandt andet. Den grønne andel af den globale efterspørgsel efter de vigtigste metaller som aluminium, kobber og nikkel, den udgør omkring 7% i dag. Men går vi 3 år frem, så er vi oppe på omkring 12%, og så vokser det, vokser, vokser, vokser. Og så begynder det så efterhånden at begynde at blive et problem. Og vi har så, altså nu følger jeg jo sådan ret meget med i, hvad der sker på børsmarkederne, og vi har så ekstremt lave lagre af de her metaller nu. Goldman Sachs var ude for nylig at sige, at for første gang nogensinde ville lagerne på London Metals Exchange af de her industrimetaller komme ned på 0 ved udgangen af året. Det ved jeg ikke, om det gør, men det er altså det er meget, meget trængt marked. Og man forventer at have underskud af samtlige af de vigtige metaller her. Så kan man sige, altså, hvordan kan man have underskud? Det er jo fordi, man har de her lager, og de bliver så nedbragt. Springer lige lidt frem til det her tidsproblem. Så, som jeg sagde, der er ikke nogen geologisk mangel på noget som helst. Men det tager gennemsnitligt 15 år at åbne en ny kobbermine. Og hvis man skal genåbne en nedlagt kobbermine, tager det 2 til 4 år. Så selv det, som burde være ret hurtigt, tager lang tid. Men 15 år er jo rigtig lang tid, så ja, man kan reagere. Det tager bare lang tid. Jeg tror, vi springer lidt af det her over. Men der er en række kritiske metaller, som mange af dem, de får man helt overvejende fra ustabile lande. Og nu har vi lige oplevet det ustabile Rusland.
Men der er også mange andre lande, som skal levere meget af det her, som også er politisk ustabil, hvor man pludselig kan mangle det. Og ligesom Rusland har brugt det som et våben, så Kina har også brugt for eksempel kobaltpriserne som et våben, politisk våben. BBC havde en historie, hvor de skrev, paradokset ved den grønne revolution er den offentlige mening, som går stærkt ind for dekarbonisering, men ikke for de miner og smelteværker, der skal til for at komme dertil. Og man har jo de der ESG-filtre, som pensionskasser og andre bruger, og de siger, at de vil ikke investere i miner, fordi de forurener helt forfærdeligt, og heller ikke i energiselskaber. Og det gør så, at der simpelthen ikke bliver, der ikke bliver produceret nok til at kunne lave den grønne omstilling. Og samtidig så er der jo også problemer med affaldsmængderne fra de her gigantiske maskiner, som vi bruger til sol og vind. For eksempel, altså vindmøller har, jeg fandt en artikel på DR, som siger, at vindmøller har gennemsnitlig en levetid på 25 år. Så hvad sker der med dem bagefter de 25 år? Jamen de bliver jo pillet ned, og de er kæmpe store. Og så der står så, i de 23 år, der er gået siden de første vindmøller begyndte at blive pillet ned, har det resulteret i knap 8.000 tons kompositaffald, som en type glasfiber, som vindmøllevingerne er lavet af. Men de næste 23 år kan vi se frem til ca. 61.000 tons. Det er altså 61 millioner kilo vindmøllevinger i Danmark, som man skal gøre noget ved. Og de fleste steder, der graver man dem bare ned i jorden. Og det er, altså, hvor grønt er det? Jeg vil bare stille spørgsmålet, hvor grønt er det? Og vi har tilsvarende problemer med elektriske biler. Så en af problemstillingen der er, at der er ikke investeret nok i hverken energisektoren eller i minesektoren. Og det toppede egentlig fra 2014, så man begyndte at underinvestere. Og det er en af årsagerne til, at energipriserne nu er steget. Og samtidig så er der så tilsvarende underinvesteret i mineindustrien, og derfor har vi sådan en råvare-squeeze nu. Og den råvare-squeeze er blandt andet opstået, fordi folk gerne vil være gode, så de gerne vil undlade at investere i de ting, også de ting, som er nødvendige for at lave den såkaldte grønne omstilling. Så nu har jeg talt rigtig meget om problemer, så nu kan man jo begå selvmord. Men jeg kunne godt tænke mig lige at opsummere lidt på det, lige at vende problemstillingen, fordi sådan som jeg forstår det, altså når jeg ser nogle af de ting, nogle af de figurer, du viste fra, altså for eksempel, jeg tror, var det ikke Cesare Marchetti, der var italieneren, der viser, hvordan altså, omstillingen fra kulstof til brint følger altså, en bestemt kurve. Og det er en udvikling, der sker ikke af sig selv. Det sker ved, at iværksættere er innovative og risikovillige og alt det der. Det sker ikke af sig selv. Men det er en udvikling, der er sket, uden at det er planlagt af nogen. Det er ikke planlagt af regeringer. Det er fordi, det er den fornuftige vej at bevæge sig. Og nu kommer der så en politisk indblanding, en forcering af udviklingen. Hvor man sætter bestemte mål op, at inden en given dato, der skal vi have erstattet så og så meget fossil brændsel med noget andet, og vi ved ikke helt, hvad det skal være. Og så har man central planlægning fra regeringer, i stedet for at bare lave en ensartet CO2-skat, så markedet, innovationen, iværksættere kan finde ud af, hvad det skal gøre, så siger de, at der skal være så mange elbiler, og vi skal have så mange vindmøller, og altså fuldstændig gammeldags central planlægning. Og det er den forcering af udviklingen, du ser som et problem. Fordi man går ind og lægger sig fast på nogle bestemte mål, der skal nås, og dermed også et ressourceforbrug, som man politisk ikke rigtig er opmærksom på. Ja, altså i og med, at vi begge to er enige om, at der er en problemstilling, som skal løses, og det er jo både en global warming problemstilling, men det er også en forsyningssikkerhedsmæssig problemstilling, så har man nogle eksternaliteter, som skal adresseres, og det gør man jo lettest ved at lave nogle rammebetingelser, som gør, at der er markedsincitamenter for at lave forskning og udvikling og rulle noget nyt ud. Men jeg synes måske, vi skal lige parkere de helt overordnede konklusioner lidt til senere, fordi nu kommer jeg til at gennemgå en masse nogle eksempler blandt rigtig mange på teknologier, som er på vej, som kan have enorm effekt.
Det er noget, som jeg, det er jo ikke noget, jeg bare sådan finder på, fordi det er jo inde i vores app, så vi har så vi her bare prognoser på forskellige gennembrud inden for kernekraft, som alle vores eksperter har uploadet, men vi har tilsvarende for inden for alle de her forskellige teknologier. Men jeg vil gerne starte med noget, som er relevant i relation til den energipark, som regeringen lige har vedtaget i Danmark. Hvor man jo snakker om CO2-afgift. Så inden de gjorde det, så havde jeg fået lavet den her graf, som er relativt opdateret, men faktisk meget opdateret, som viser CO2-afgifter per ton CO2 i EU, i New Zealand, i Sydkorea og Kina, hvor EU ligger højst på omkring 90 dollars per tønde. Så min forståelse er, at Danmark ryger man op på ligesom 200 dollars. Og så kan man sige, okay, hvis det koster 200 dollars at udlede CO2. Altså princippet, det synes jeg er rigtig, rigtig fint. Det giver et incitament til at finde på en løsning. Men så samtidig, så har man jo sagt, at man skal stoppe for udvinding af fossil brændstof fra Nordsøen i 2050. Så har vi har en eksponentiel lov for, hvad carbon capture koster. Altså det carbon capture og sequestering koster per ton. Så det koster omkring 500 dollars per ton nu, men det har udviklet sig eksponentielt og forventes at fortsætte med det. Så hvis vi skal kigge på den her graf, så ser det ud som om i 2032, altså om 10 år, så kan vi lave sequestering af CO2 for det samme, som afgiften er. Hvorfor skulle man så lukke for udvinding af fossil brændstof i 2050? Hvis vi om 10 år rent faktisk bare kan fortsætte, så sequestering. Nu ved jeg godt, det er da meget kompliceret, fordi sequestering, for det første i USA, har man udviklet en teknologi, hvor selve carbon capture-delen bliver lavet rigtig smart, så man har et brændkammer med CO2, fyldt med CO2, så pumper man ilt og gas ind. Og hvis man gør det, så kommer der kun rent CO2 ud, og det vil sige, at selve carbon capture-delen har man fået nærmest gratis. Så er der kun sequestering-delen. Sequestering afhænger meget af, hvor man er i virkeligheden. Fordi hvis du for eksempel laver det i Texas, hvor man har en hel masse oliefelter, så kan man pumpe CO2 ned til at presse olien op, og så er det nærmest, altså man nærmest ligesom får penge for det her CO2. Andre steder er det en stor omkostning. Men man skal bare være opmærksom på, at det kan godt være, at forudsætningen for den politiske beslutning overhovedet ikke er der, fordi man overser innovationens betydning. Og jeg ved godt, det her det early days med carbon capture og sequestering, men det ser ud til, at vi er godt på vej. En anden teknologi, thorium, den har jeg jo snakket om. Jeg tror, jeg står inde på Cepos og snakket om. Og der er nogen, der hedder Copenhagen Atomics, som arbejder med det. Og der er nu i Gobi-ørken i Kina, har man en eksperimentel thoriumreaktor. Så her er et billede, som viser sådan en lille golfkugle af thorium. I øvrigt så kan man godt have thorium i hånden. Det er faktisk blevet brugt i tandpasta, så i sin rå form er det helt uskadeligt. Men man skal ikke bruge mere end sådan en lille golfkugle til at få et livstidsforsyning med energi. Og vi har nok til at forsyne verden med energi omkring 100.000 år. Hvilket skal sammenligne med den fossile periode, formodentlig totalt kun vil være omkring 300 år. Og det her er illustreret en graf her, hvor jeg har fossil brændstof, og så har jeg thorium, altså hvor lang tid det kan forsyne hele verden med energi. Men hvis man så sætter det ind, og så tilføjer en tredje energiform, nemlig kernefusion, så er vi nødt til at ændre aktien, for så tæller vi milliarder år. Så i en skala med milliarder år, kan man ikke se 300 år. Det kan man simpelthen ikke. Det er ikke engang en pixelhøj. Man kan godt lige få øje på de 100.000 år med thorium, men kernefusion, der regner man med at kunne forsyne verden i flere milliarder år med råstofferne, som er deuterium og tritium. Så hvis vi tager, jeg har et billede af et badekar her, et almindeligt badekar hjemme hos dig, Martin, så åbner du vandhanen, og så fylder du det her badekar med almindeligt vand fra din vandforsyning. Der er nede i det vand deuterium. Det kalder man tungt vand. Vi kan huske fra 2. verdenskrig, tungt vand, den der film, ikke? De lavede der. Ja. Så vi skal have en lille smule tungt vand i form af deuterium, og så skal vi have noget tritium, og det kan man lave af lithium.
Og lithium, det er jo en stor business, det bruger man jo i bilbatterier og i notebookbatterier. Så vi tager, piller to notebookbatterier ud af din notebookcomputer, og så omdanner vi det her lithium til tritium. Det er alt det råstof, du skal bruge i hele dit liv til alt. Til flytransport, til sejltransport, til biltransport, til aircondition, til varme, til at drive alle dine computer osv. Det er sindssygt kompakt. Og så er vi tilbage på det, der er den normale udviklingskurve for teknologi, nemlig at det bliver mere kompakt. Og affaldet, når man laver kernefusion med det her, det er helium. Og helium er det mest almindelige grundstof i verdensrummet, og man bruger det til at blæse balloner op til børnefødselsdage. Så det er fuldstændig uskadeligt. Og der er i dag 24 forskellige aktive forsøg på at lave kernefusion, og der er ingen af dem, som, hvor det fungerer rigtigt, og folk har jo gjort grin af kernefusion som nogle vanvittige stompi-maskiner i mange, mange år, og der er sådan, man siger, at kernefusion virker om 40 år, og det har det altid gjort, og det vil det altid gøre. Men faktum er, at det, man kalder triple product, som er temperatur gang tid gang tryk, som er et mål for, hvor effektivt det er, det følger en slags Moores lov. Det fordobles hver 22. måned, og det vil sige, at vi er inde i noget som en effektivitetskurve, som meget længe har lignet det, vi har på sol og vind. Problemet er bare, at vi skal op på en speciel tærskelværdi, før magien sker, før man kan køre det kommercielt. Og der har jeg en graf her, som jeg er helt vild med selv, og den viser effektivitetsudviklingen ved kernefusionseksperimenter siden 1950'erne. Og de lodrette, på den lodrette akse, der har vi nogle tal, der er spring 100 i triple product, altså spring 100 i effektiviteten mellem hvert tal. Så vi gennemgår en række forskellige størrelsesordner. Og så har vi de forskellige teknologier, man har forsøgt. Man startede med CETA, så kom Tokamak, så kom RFP, så kom Pinch som Stellarator, Spheromak, RFC, Laser, ICF, Spherical, Tokamak, Mirror, Set, Pinch. Og så kan man sige, at der er en overordnet trend i det, og det er vores Moores lov for kernefusion. Og så har jeg øverst på den her graf, der har jeg så nogle horisontale linjer. Der er en, der hedder 2x, og det vil sige, at man får to gange så meget energi ud af den eksperimentelle reaktor, som man putter ind. Det er ikke nok til, at det er kommercielt hænger sammen. Næsten hedder 10 gange så meget, så begynder det at blive interessant. Og næsten hedder uendelig, og det er, at kernekraftet bare kører hele tiden og fodrer sig selv. Og en af de ting, der sker, det er, at der findes faktisk kun 25 kilo tritium i verden. Det er ikke ret meget, selvom man kan lave vildt meget atomkraft med 25 kilo. Men man skal, hvis man et kernfusionsanlæg kan omdanne tritium til, eller lithium til tritium, så når først det er op at køre, så laver de deres eget brændstof ud af lithium. Og så skal man bare tilføje deuterium. Så der er et stort europæisk projekt, der hedder ITER, som er blevet for dyrt og forsinket, og det fylder, jeg ved ikke, hvor mange fodboldbaner, og så er det en kæmpe stor maskine. Og de har så en prognose om, at det er op at køre omkring 2040, et sted mellem 2035 og 2040. Så er der noget, der er startet meget senere, som er meget mere kompakt, det hedder SPARC. Det er blandt andet MIT, som er involveret i det. Og det, vi ser her, det er noget typisk for udvikling af kerneteknologi. Det er, kender du historien med nogen, som skal, der er nogen, som skal flyve ud til en fjern galakse, hvor der er en fed planet, hvor man vil bo. Så de starter en raket, og de skal bruge 60 generationer på at flyve det ud med det halve af lysets hastighed og sådan noget. Så det bliver så deres børne, olde, tiboldbørn osv., som vil nå frem. Nå, om de er så fløjet nogle generationer, så en dag så sidder der en og kigger ud af vinduet, og så bliver det overhældet af en anden raket, der også kommer fra jorden. Så tænker man, det var godt nok satans. Så der er nogen, der har ventet mange generationer, de har hygget sig ned på jorden, imens de skruede en meget bedre raket sammen, og så er det den, og de kommer så frem lang tid før, og så sidder de andre, de sidder sig, ha! Se den der, de tog afsted alt for tidligt. Men så går der så et par generationer, så bliver det overhalet af en raket, der kommer, og den er startet meget senere, og det er den, der når først frem. Ikke? Og sådan er det tit med teknologi, og det er derfor, sådan en som Bjørn Lomborg, han siger, hvorfor vi skal satse meget mere på forskning, end på at udrulle de teknologier, som ikke rigtig kan løse problemet. Så de teknologier, vi ruller ud nu, hvor vi industrialiserer vores landskaber, de kan godt bidrage, men det er ikke rigtig dem, der kan løse problemet. Fordi de kræver for meget plads, for meget metal, og de i virkeligheden også forurener meget og ødelægger natur. Så
Spark versus ITER, det er den hurtigere, nyere raket, som overhaler den anden. Og jeg følger det her med stor interesse. Og så kommer sådan noget, der hedder First Life Fusion, og de har lavet en teknologi, som nærmest fungerede i første forsøg, hvor de dropper en lille plastikdems på en kubikcentimeter, som har en lille boble fyldt med deuterium og tritium. Og så skyder de den i nakken, mens den falder ned, så skyder de den i nakken med en webgun, som er verdens hurtigste gevær. Og så opstår der kernefusion. De er så beregnet, at sådan en kapsel på, altså på en kubikcentimeter, kan lave nok energi til du og jeg i 4 år, til alt, hvad vi skal bruge. Faktisk til en hel husstand i 4 år. Og sådan en reaktor, som fylder ca. 15x15x15 meter, som en lille lejlighedsbyggeri, kan forsyne en by på 4 millioner mennesker med al deres energi, hvis man laver sådan et skud hver 30. sekund. Så det er kompakt, og det er faktisk meget mere simpelt end det, der erstatter, som for eksempel er den her Spark. Så jeg kan jo ikke vide, hvad der virker og hvornår det virker. Men vores eksperter, de har lagt op, at i 2025 har man vedvarende kernefusion i en eksperimentel reaktor. Og så er vi på vej til at løse det her problem. Så det vil sige, at vi... Så problemet er ikke teknologisk. Problemet er kommercielt. Altså, ja, problemet er stadigvæk teknologisk, fordi de skal til at køre vedvarende. Og så, når de så har til at køre vedvarende, så skal de bygge de her reaktorer lidt om, fordi man skal gøre dem lettere at vedligeholde. Jeg udtrykker mig ikke klart, Lars. Det, jeg mener, det er, det kan lade sig gøre at fremstille energi via fusionsmetoden, ja, i praksis, også på en sikker måde. Men det kan i øjeblikket ikke gøres kommercielt, og det kræver selvfølgelig en masse teknologisk udvikling at kunne gøre det, ja, kommercielt. Men, ja, men teknologien eksisterer sådan set. Bare, ja, ikke, bare ikke kommercielt. Ja, så det, jeg vil argumentere for, det er, at man skal bruge væsentligt mere, altså i sin mix af, hvor meget man bruger på at udrulle eksisterende teknologier, og hvor meget man bruger på at forske i nye teknologier, er helt forkert. Ja. Vi skulle bruge langt, langt flere penge på at forske i de her nye teknologier, fordi det er den nye raket, som når målet meget hurtigere. Så vi har startet ud med den gamle raket, som vi kommer til at fortryde senere. Ja. Så skal jeg lige nævne, at jeg gør det ret hurtigt, og der bliver altså forskellige andre teknologier, som er interessant. Jeg har engang dem alle sammen med. Nu, Japan er jo så lige åbenbart ret stort gennembrud med en vandturbine, et sted, hvor der er meget, meget vandstrømning, som er helt vildt effektiv. Men at man er meget bekymret for atomkraftværk, fra fissionskraftværker, altså de eksisterende typer af kraftværker. Men der er så en Nobelpristager, som har sagt, at man kan faktisk reducere levetiden for atomkraftværk fra 1 million år til 30 minutter ved hjælp af transmutation, og det har han så en teknologi for. Bill Gates har været medsponsor af en teknologi, der hedder Traveling Wave, hvor man kan tage alt det eksisterende atomkraftaffald, og så få væsentligt mere energi ud af det. Og der, hans bud er, at man kan levere hele verdens energiforsyning de næste 16.000 år, baseret på det nuværende atomkraftaffald. Så måske er affaldet slet ikke et problem. Måske er det i virkeligheden den mest værdifulde ressource, vi overhovedet har. Mm. Der er nogen, der arbejder med det. Jeg har tidligere lavet en podcast med Troels Schönfeldt fra, fra den anden danske atomkraftiværksættervirksomhed. Ikke KMEG Atomics, men den anden, jeg glemte, hvad den hedder lige nu. Seaborg. Lige præcis, Seaborg. Og Troels siger, at selv hans små, kompakte reaktorer der kan bruge affald, altså, ja, fra, der er blevet anvendt i tidligere reaktorer, og kan dermed reducere dets levetid til noget, der ikke er et problem overhovedet. Jeg kan ikke huske meget af det, men det er nogle få årtier. Ja, og selv hvis du bliver ramt af en eller anden bombe fra Putin, så vil det være ret let at rense op bagefter. Ja, ja. Osmotisk energi. Ja, så der sker en hel masse inden for atomkraft, og mit gæt er, at ved udgangen af det århundrede, så kommer minimum 90% af verdens energi fra atomkraft, som er meget kompakt, og det kan være helt usynligt. Man kan have sådan nogle små underjordiske atomkraftanlæg. Så diskussionen kører jo. Det er i dag den 26. juni, som jeg sagde i starten søndag, og dagens
avis Berlingske Tidende i dag har på forsiden, atomkraft får en ny chance i energikrisen efter russisk angrebskrig, og skriver blandt andet om, at land efter land kaster hede blikke efter den atomkraft, der ellers var sendt i skammekrogen. Nu har Sverige sluttet sig til finske og tyske visioner om at fyre op for atomkraften. Ja, og Frankrig skruer op for den. Japan er ved at genstarte deres anlæg. Ja. Og der er jo altså, der er også en masse myter, ikke? Fordi at man har jo haft nogle oplevelser i Europa med anlæg, som går langt over tid og koster langt mere end budgetteret at bygge. Men kineserne, der er noget, der hedder Rosatom, som de bygger virkelig atomkræfter meget hurtigt. Jeg tror, Sydkoreanerne gør også. Ja, de bygger på gennemsnitligt, så tager det 4 år at bygge et atomkraftværk. Ja. Man kan altså godt. Der er også osmotisk energi og sådan noget, som teoretisk man har kendt til i lang tid, at der osmotiske trykforskelle mellem fersk og saltvand, kan der hentes noget energi ud af i sådan nogle anlæg, der for eksempel kan se sådan her ud. Og nu er man så ved at få et gennembrud, hvor 1 kvadratmeter membran kan drive 50.000 pære, energisparer pære, vil jeg mærke. Så det er også ved at bryde igennem. Og floder kunne generere en værdi af energi svarende til tusindvis af atomkraftværker, takket være den nye blå membran. Den der overskrift er helt vildt overdrevet, tror jeg, fordi vi kan jo ikke lave alle vores floder, flodmundinger om til kraftværker. Men der sker også noget der. Jeg læste en rapport, hvor man sagde, at man kunne generere 2 terawatt, hvad der svarer omkring 2.000 atomreaktorer. Så er der ultradyb geotermisk varme, hvor man kan bruge, det er en ny teknologi, hvor man kan bruge 3-20 km ned. Man bruger blandt andet en teknologi, som faktisk er udviklet for at lave kernfusion. Sjovt nok, så det ene teknologi fører til noget i den anden. Mm. Så er der altså energieffektivitet. Nu er der en ny teknologi, som virker i computersimulering, hvor man kan reducere mængden af flybrændstof med 70%. Så er der små modulære atomreaktorer. Der er amerikansk firma, som har lige fået en kontrakt til at levere en række af dem til i Østeuropa, men Rolls-Royce i England har jo også fået en aftale om at lave en masse i England. Og det er jo det, man skal frem til, det er, at man laver dem præproduceret på fabrikker, ligesom typehus, ikke? Og så kører man dem bare ud. Ja. Det er også det, der er Seaborgs vision. Det er at bygge dem, og så de er meget kompakte, fylder ikke noget, så simpelthen sejle dem ud til der, hvor de skal bruges, og så slutte dem til strøm. Så man slipper for det der med, at de skal bygges lokalt, hvor der ikke er ekspertisen til at gøre det. Ja, og det er altså sejle dem ud, eller køre dem ud, men altså det er sådan nogle små prefabrikerede nogen. Og så kan vi kan opnå virkelig meget, og problemet er, at man kæmper imod en mur af myter. Og det er for mig sådan virkelig trist, at en minister, som er ansvarlig for den resort, i stedet for at gå aktivt ind og kigge på forskningen og støtte forskning og udvikling i det her, altså bare ligesom give medløb på de her myter, som der måske er nogle stemmer i, men der er ikke meget sandhed i det. Og det er jo ekstra problematisk, at noget af arbejdet, ministeren har gjort, har jo været at forsøge at stoppe andre landes udvikling af atomkraft. Ja. Altså, et er, at vi i Danmark ligesom har bevæget os ud af en bestemt retning. Vi har også nogle forhold, der gør, altså vi har meget vind i Danmark, og vi har mulighed for at få at bruge Norge som batteri og alle de der ting der. Så det giver måske okay mening for lige præcis Danmark, men som du siger, det kan ikke rulles ud globalt. Og alligevel så har vi en minister, der prøver at forhindre, at atomkraft bliver betragtet som grøn energi på europæisk plan. Ja, det er enormt miljøskadeligt, og det er enormt skadeligt for forsyningsstabilitet. Og det er bare ligesom for at opsummere, altså det vi snakker om her, det er, at vi har, ude de her teknologier, har vi intet bud på overhovedet at adressere global warming. Nej. Altså vi overhovedet ikke på nogen som helst måde i vej til at løse det, hvis det er med sol og vind. Slet ikke, overhovedet ikke. Så der skal de her andre ting til, eller så er vi selvfølgelig fracking. Og så er der brintøkonomien, som jeg mere og mere tror, at den kommer til at betyde rigtig meget. Så der bliver lavet KPMG, konsulentfirma, de laver jævnligt en rundspørge til over 1.000 ledere fra den internationale automobilindustri,
Og så spørger de har blandt andet spurgt dem, hvad bliver så det dominerende powertrain på nye biler i 2030 og 2040. Og det, altså for 2030, der ligger det sådan en fjerdedel forbrændingsmotor, en fjerdedel batteridrevne, en fjerdedel hybrid og en fjerdedel brændselceller, som er brint. Så en fjerdedel brint i 2030, altså nu er vi i 2022, så om 8 år mener de, at en fjerdedel af alle nye biler ikke er elbiler, men er brintbiler. Og så i 2040, der mener de jo, at det er nogenlunde den samme mix. Så hvis jeg lige går tilbage, så har jeg en slide her, som er fra en anden undersøgelse, som er fra Arthur D. Little, som viser, hvornår de tror, brint bliver økonomisk effektiv i forskellige henseender. Økonomisk effektiv på den graf, jeg viser her, det er så orange. Og der kan vi se, sådan omkring 2030, der begynder det faktisk at blive effektivt rigtig mange steder. Så det, jeg tror, at det er ret sandsynligt, at det faktisk ikke er udelukkende en elektrificering på den måde, at det er elektrisk hele vejen igennem, men at vi begynder at producere rigtig meget brint og bruger brint som brændstof, som så i øvrigt kan bruges på en hel masse forskellige måder. For eksempel kan man kan nogle steder kan man blande 30% brint ind i gasledninger, hvor man bruger den eksisterende infrastruktur. Carbon capture har vi faktisk snakket lidt om, og det er måske den sidste slide, jeg skal vise her, men det er Ida Auken fra den 20. december 2021, hvor hun siger, hurra, i dag var et af de store dage i Folketingssalen, vi besluttede nemlig at stoppe for olie i Nordsøen. Og hvor jeg tænker, følger du overhovedet med i den teknologiske udvikling? Har du nogen anelse om, hvad der kommer, og om det her giver den fjerneste mening, eller om det er helt ulogisk? Så det kunne være for eksempel, hvis carbon capture viser sig at blive en effektiv teknologi, så kunne man sige, hvorfor skulle vi så ikke udvinde olie og så indvinde CO2? Ja, altså det er primært det, men jeg vil også altså hvis man er imod atomkraft og imod fossile brændstoffer, så har man jo overhovedet ikke nogen løsning på problemerne. Der er også det her forholdsvis korte og mellemlange sigt lige nu, hvor du nævnte undervejs i din præsentation de her ESG-krav, som flere og flere pensionskasser og investorer og andre lægger ned over deres beslutninger, som blandt andet gør, at altså noget af den gas, vi godt kunne bruge i dag, ikke er til rådighed lige nu. Fordi der bliver investeret meget mindre i gasudvinding, LNG-anlæg er ikke på plads, sådan at vi kan få gas fra Canada. Amerikanerne standser fracking og så videre, ikke? Altså der er en mellemliggende periode, hvor man lader som om, at vejen frem er at stoppe fossile brændsler, fordi det skal vi jo alligevel have udfaset hurtigt, men hvis dine figurer passer, så vil der blive brugt fossile brændsler stadigvæk om 30 år. Ja, i hvert fald hvis det forekommer mig fuldstændig overvældende sandsynligt, at det gør det også om 50 år, men altså at det topper inden for få årtier, men for at det topper, så skal man altså ændre til nogle af de her teknologier. Og det der sker, det er for eksempel, nu har Colombia jo lige fået en ny regering, en tidligere medlem af en venstreorienteret oprørsterrorbevægelse. Og noget af det første, han gør, det er jo at stoppe for udvinding af fossilt brændstof og lægge forhindringer i vejen for minedrift. Chile har fået en venstreorienteret regering, som jo også sætter bremser for minedrift. Så det der med, at man vil bare ikke have miner, og man vil ikke have fossil brændstof, man vil heller ikke have atomkraft, og det skal være sol og vind. Altså det, konsekvensen af det er, at vi intet får løst overhovedet. Ja. Det er en situation med galopperende inflation, med enorm forsyningsusikkerhed, med politisk afhængighed af tyranniske regimer, og hvor vi ikke får adresseret global warming. Så det, jeg egentlig siger, det er,
at det er jo ret vigtigt, at man er realistisk, og ikke har sådan nogle meget, meget forsimplede feel-good synspunkter, men laver en realistisk fremskrivning af, for det første, hvad er egentlig nødvendigt? Og så, hvad kan vi opnå realistisk? Og for at opnå det, man gerne vil opnå, så kræver det forskning og udvikling. Og for eksempel, nogle af de penge, som man bruger til at sætte solpaneler op, kunne man måske i stedet for bruge til at lave innovationskonkurrencer. Man kunne udlove en dusør på $1 milliard til den første, der kan få et kernefusionsanlæg til at køre non-stop i en time, for eksempel. Men det gør man ikke. Og det der, hvor man decideret bekæmper nogle af de teknologier, som rent faktisk kan redde situationen, er jo meget, meget skadeligt på enhver måde, efter min opfattelse. Ja, så en anden interessant ting ved din præstation, det er jo, den illustrerer, hvor lidt vi ved om, hvad det er for nogen, altså, hvad den nøjagtige vej mod fossilfrihed vil være, og at den formentlig vil bevæge sig langs en række forskellige teknologier, og nogle af dem bliver afprøvet og vil vise sig ikke at fungere, og så går man en anden vej, og så pludselig er der noget, der fungerer andre steder, der opdager man noget, man slet ikke havde tænkt på, der viser sig at være lovende. Og det, som politikerne lægger sig an på lige nu, det er nogle meget klare opfattelser af, hvad løsningerne skal være. Altså i Danmark, der laver man en planøkonomisk fremtid, hvor så og så meget skal være biomasse, så og så meget skal være vind, så og så meget skal være sol, der skal være så og så mange elbiler i Danmark, altså ren planøkonomi som i Sovjetunionen. Hvor jeg har haft en tidligere samtale i podcasten med Lars Gorn, som er miljøvismand, og han siger jo helt fuldstændig klart, at vi ved ikke, hvilke teknologier, der vil blive anvendt, og i hvilket mix. Og derfor så det, vi skal gøre, det er, at vi skal skabe et generelt incitament. Vi skal lave en CO2-afgift på et vist niveau, og så skal vi sørge for, at der derved er et incitament til, at alle mulige iværksættere kan afprøve forskellige ting, og så kan vi få det mix af løsninger, der kan løse problemet, som vel at mærke vil være meget forskelligt i Danmark i forhold til Kina, eller Indien, eller USA. Jeg er fuldstændig enig, og der er flere synspunkter, som underbygger det. For det første, så er det, der er optimalt et sted, ikke optimalt et andet sted. Nu bor jeg i Schweiz, så vi kan altså ikke lave offshore vindmøller i Schweiz. Det er faktisk rimelig kompliceret at lave vindmøller i Schweiz i det hele taget, fordi der er mange mennesker, der ikke ret meget plads. Men til gengæld så er jordvarme enormt effektiv i Schweiz, fordi at jorden er varmere i nærheden af bjerge. Så man skal ikke bore ret dybt ned, før det er ret varmt. Så jeg lavede jordvarme for 20 år siden, og der kom nogen med sådan en lille, relativt lille maskine på størrelse med en lille varevogn, og så borede de 360 meter dybe huller og fik lavet jordvarme. Og så faldt min elregning, selvom jeg havde 2 swimmingpools, og egentlig udefra måtte have lignet miljøsvin, så faldt den til omkring 1.500 franc om året for det hele. Mm-hmm. Og så er der, som jeg sagde tidligere, carbon sequestering kan være det stedet økonomisk fordelagtigt i nat, hvor man laver olieudvinding. Så alle mulige forskellige synspunkter. Det andet er, at hvis man sat sig på en side, så kommer man ud i nogle ressourcer og miljømæssige belastninger og politiske afhængigheder, som man ikke kan tolerere. Så det at have en meget forskellig mix er relativt attraktivt. Jo, så der er også de her altså solpaneler, som er bygningsintegrerede, og så med lokal læring og med sådan et internet og energi, kan jo også være en del af det. Så der er rigtig, rigtig mange ting, der kan fungere. Og vi kan ikke vide det. Om traveling wave løser det hele problemet, eller om thorium gør, eller om kernefusion gør, eller hvad der gør. Så det skal man ikke planlægge økonomisk prøve på at styre. Man skal lave de rigtige incitamenter, således at der er virkelig stor økonomisk lyst til at gøre det, og så skal man have en skatteincitamentstruktur, som gør, at det godt kan betale sig at investere i startup virksomheder. Ja. En anden ting, som jeg synes, din præsentation illustrerer godt, det er de unintended consequences, altså de utilsigtede konsekvenser, der kan være af central planlægning. Det er det, du kalder forcering af udviklingen. De her metaller og
andre sjældne stoffer, som man skal bruge, når man skal bygge i millionvis af elbiler, eller i 10.000vis af vindmøller, og så videre, hvor man ikke ved, hvor svært det vil blive at nå dertil, at kunne øge udbuddet af de her ting, så man rent faktisk kan levere de politiske målsætninger, der skal leveres. Nu er Danmark et relativt lille land, så vi kan nok godt bygge det her op og skalere det op, men altså tænker vi på det ud fra et globalt perspektiv, hvis det hele skulle drives af vindmøller, så vil det formentlig være nogle flaskehalse, man vil støde imod, der vil være stort set uløselige. Og så er der jo selvfølgelig den pointe, som du selv fremhævede, at der er nogen, der går ud over, når man politisk vælger at sige, nu gør vi det på denne her måde, og skaber nogle, hvad skal vi sige, kunstige flaskehalser og mangler. Du nævnte, at kobber bliver for dyrt. Men vi har jo set det med sådan noget som, da man lavede en forcering af bioetanol, omkring, så vi husker, var det omkring 2010-2011, førte det til meget store stigninger i fødevarepriserne, fordi man brugte landbrugsareal til at lave brændsel. Det er en meget reel problemstilling lige nu, hvor der er fattige mennesker, som ikke har råd til mad. Det er nemlig blevet meget reelt igen, og i EU er der altså en regel, der siger, at der skal være iblandet fødevare i vores benzin. Ikke? Ja, det er jo vanvittigt. Så vores feel-good visionære energiprojekter betyder bare mere fattigdom i andre lande. Ja. Og jeg ved ikke, hvor meget af det, bliver brugt til at det er jo ikke, man blander selvfølgelig ikke majs direkte ned i, men altså der bliver lavet nogle enzymprocesser og sådan noget, som gør, at det kan bruges som biobrændsel. Og jeg ved ikke, hvor meget af det, der vil kunne gå direkte ind og blive til fødevare til mennesker, hvis man stoppede med at gøre det. Men en del af det kunne, og der er sikkert noget af det, der kunne bruges som foder, så man i stedet kunne anvende noget af foderet til mennesker osv. Jeg er ret sikker på, at man kunne reducere den øjeblikkelige fødevarekrise globalt, hvis man stoppede den her praksis i EU. Men det er slet ikke til debat. Og det er et eksempel på sådan en unintended consequence, og dem kan der jo komme altså i tusindvis af, hvis den her udvikling skal forceres på global plan. Og det synes jeg, at du illustrerede godt med de der eksempler der på metaller, som der er mangel på. Hvad med sådan noget som lithium til batterier? Ved du noget om det? Altså, der er ikke nogen akut mangel på lithium, men prisen stiger, ikke? Prisen stiger, og altså, vi kan ikke få hele verden til at køre elbiler, altså med lithiumbatterier. Det er fuldstændig urealistisk, så derfor er vi også nødt til at have et mix. Og det er måske derfor, at ledere fra bilindustrien regner med, at det kun vil udgøre en fjerdedel af alle biler i 2040. Okay. Vi skal have et mix, og det kan være et mix af flydende brændstof, som er lavet på anden måde, og brint, og som noget el også. Men vi må ikke lave noget af det for ensidigt. Det er en af konklusionerne, når man sådan går ned og kigger på det i detaljer. Ja. Det har været super spændende. Vi har også været i gang længe, Lars, så du trænger nok til et glas rødvin, eller et eller andet. Det kan jeg ikke. Det har været utroligt spændende. Er der noget, du gerne vil sige her til afrunding? Nej, jeg kan godt lige opsummere det, vi har snakket om. Ja. Fordi vi har talt om, at den her energiomstilling behøver ikke gå enormt hurtigt, fordi de temperaturstigninger, vi ser, ikke går specielt hurtigt sammenlignet med, hvad vi har set tidligere i den her mellemistid. Det er nogenlunde på niveau med hvad vi har set tidligere, så vi behøver ikke være fuldstændig hysteriske. Typisk erfaringerne viser, at energiomstillinger typisk varer sådan rigtig, rigtig mange år. Så det er nok, det kan tage det meste af det her århundrede at lave en komplet global energiomstilling. Og derfor så er vi nødt til at planlægge med, hvordan at vi kan ikke sådan lige med et snuptag gøre det, vi mener er det perfekte. Altså der er en masse overgangsteknologier, og vi skal være rationelle med det, og vi skal så sørge for, at vi har de teknologier til rådighed, og at vi har forsyningssikkerhed, og vi ikke bringer os afhængige af
ustabile, truende regimer osv., at vi absolut ikke kan løse det med sol og vind. Sol og vind giver alt muligt mening, men som en moderat del af en samlet energimix. Vi skal huske på, at hvis den globale energiforbrug vokser gennemsnitligt med ca. 2,65% om året, så vil det være mange gange større ved udgangen af det århundrede, altså med renters rente, og det vil sige, at der skal rigtig meget energi til, og derfor så skal vi satse meget på innovation for at få udviklet de energiformer, som virkelig kan tage fra. Og efter min bedste vurdering, ud fra det, jeg har set hidtil, så vil jeg sige, at det bliver meget, meget svært at komme uden om forskellige nye former for atomkraft. Og det kan så være kernefusion, det kan være thorium, det kan være små modulære reaktorer, det kan være traveling wave, eller det kan være noget andet, som man finder på, eller en kombination af alle sammen. Men det er virkelig noget, der kan tage fra, fordi det er ligesom, hvis vi skal tømme et svømmebassin med en teske, så bliver vi aldrig færdige. Men det her, det er altså en brandpumpe. Så vi skal have de der store, kraftige anlæg i gang, som virkelig kan tage fra. Så hellere at satse på mere på udvikling af de virkelig effektive energiformer, som er kompakte og som ikke kræver specielt mange råvarer, end at rulle nogen ud, som er altså fylder alt for meget og kræver alt for mange råvarer. Det er sådan nogle af pointerne. Og så det sidste, altså regeringerne skal jo ikke forsøge at planlægge, hvad det er for et mix, der man skal bruge. Det er markedet meget bedre til. De skal sætte incitamenterne, og så lade markedet finde ud af, hvad der er det mest effektive. Og det er vi uhyggeligt langt fra. Også i Danmark, hvor denne her CO2-afgift jo driver en meget, meget lille del af omstillingen. Den bliver i høj grad drevet af alle mulige fonde, hvor de uddeler subsidier og støtteordninger og ting og sager. Det er trist. Lars Tvede, det var utroligt spændende. Tusind tak, fordi du var med i Samfundstanker.